Miley, hun er aktuel med en ny single, der hedder 23. Det er en single, hvor blandt andet rapperen Juicy J og Wiz Khalifa er også med på. Og her, der synger Miley omkvædet, men hun har også et vers, hvor hun rapper. Fint nok. Vi starter lige med omkvædet engang. Omkvædet, det er som sagt Miley's del. Hun synger, men det hun synger, det er sådan lidt... Hvad var det lige præcis, hun sagde der? Det handler simpelthen om, at hun synger om, hun sidder inde på en klub, diskotek, hvor hun er totalt skæv, rigtig, rigtig høj. Og så sidder hun med solbriller på, sådan så andre ikke kan se, hvor skæv hun er. Det er sådan lidt, okay, det var da et mærkeligt budskab at sende til dine unge fans, men okay, fint nok, du er sammen med to rapper der. Så har hun så også et vers, og der synger Miley så ikke, der rapper hun så i stedet for. Og der sidder jeg også lidt med den der fornemmelse, der skal du bare gøre det, du gør bedst, altså. Der skal du faktisk bare synge. Så alt i alt en rimelig nederen oplevelse for mig at høre det her nummer 23, men det er som sagt derfor, Miley, i dag, der får du dagens nål.